Den grimme ælling. Eventyr af H.C. Andersen. Der var så dejligt ude på landet. Det var sommer. Kornet stod gult. Havren grøn. Høet var rejst i stakke nede i de grønne enge. Og der gik storken på sine lange røde ben og snakkede egyptisk. For det sprog havde han lært af sin moder. Rundt om ager og eng var der store skove, og midt i skovene dybe søer. Jo, der var rigtig nok dejligt derude på landet. Midt i solskinnet lå der en gammel herregård med dybe kanaler rundt om, og fra muren og ned til vandet voksede store skræppeblade, der var så høje, at små børn kunne stå oprejst under de største. Der var ligesom vildsomt derinde, som i den tykkeste skov, og her lå en and på sin rede. Hun skulle ruge sine små ællinger ud. Men hun var nu næsten ked af det, fordi det varede så længe, og hun sjældent fik visit. De andre ænder holdt mere af at svømme om i kanalerne, end at løbe op og sidde under et skræppeblad for at snadre med hende. Endelig knagede det ene æg efter det andet. Pip, pip, sagde det. Alle æggeblommerne var blevet levende og stak hovedet ud. Rap, rap, sagde hun. Og så rappede de så alt, hvad de kunne, og så til alle sider under de grønne blade, og moderen lod dem se så meget de ville, for grønt er godt for øjnene. Hvor dog verden er stor, sagde alle ungerne, til de havde nu rigtig nok ganske anderledes plads, end da de lå inde i ægget. Tror I, det er hele verden, sagde moderen. Den strækker sig langt på den anden side af haven, lige ind i præstens mark, men der har jeg aldrig været. I er her dog vel alle sammen. Og så rejste hun sig op. Nej, jeg har ikke alle. Det største æg ligger der endnu. Hvor længe skal det vare? Nu er jeg snart ked af det. Og så lagde hun sig igen. Nå, hvordan går det? Sagde en gammel and, som kom for at gøre visit. Det var så længe med det ene æg, sagde anden, som lå. Der vil ikke gå hul på det. Men nu skal du se de andre. Det er de dejligste ællinger, jeg har set. De ligner alle sammen deres fader. Det er skarn, at han ikke kommer og besøger mig. Lad mig se det æg, der ikke vil revne, sagde den gamle. Du kan tro, at det er et kalkunæg. Således er også jeg blevet narret en gang, og jeg havde min sorg og nød med de unger, for de er bange for vandet, skal jeg sige dig. Jeg kunne ikke få dem ud. Jeg rappede og rappede, men det hjalp ikke. Lad mig se ægget. Det er et kalkunæg. Lad du det ligge, og lær de andre børn at svømme. Jeg vil dog ligge på det lidt endnu, sagde anden. Jeg har nu ligget så længe. Så kan jeg ligge dyrehavstiden med. Vær så god, sagde den gamle and, og så gik hun. Endelig revnede det store æg. Pip, pip, sagde ungen og væltede ud. Han var så stor og styg. Anden så på ham. Det er da en forfærdelig stor ælling, den, sagde hun. Ingen af de andre ser sådan ud. Det skulle dog vel aldrig være en kalkunkylling. Nå, det skal vi snart komme efter. I vandet skal han, om jeg så selv må sparke ham. Næste dag var det et velsignet dejligt vejr. Solen skinnede på alle de grønne skræpper. Ællingemoderen med hele sin familie kom frem nede ved kanalen. Plask, sprang hun i vandet. Rap, rap, sagde hun, og den ene ælling plumpede ud efter den anden. Vandet slog dem over hovedet, men de kom straks op igen og flød så dejligt. Benene gik af sig selv, og alle var de ude, selv den stygge grå unge svømmede med. Nej, det er ingen kalkun, sagde hun. Se, hvor dejligt den bruger benene, og hvor rank den holder sig. Det er min egen unge. I grunden er den dog ganske køn, når man rigtigt ser på den. Rap, rap, kom nu med mig, så skal jeg føre jer ind i verden og præsentere jer i andegården. Men hold jer altid nær ved mig, at ingen træder på jer, og tag jer i agt for kattene. Og så kom de ind i andegården. Der var en skrækkelig støj derinde. Se nu, nu skal vi have det slæng til. Ligesom vi ikke var nok alligevel. Og fy hvor den ene ælling ser ud. Ham ville vi ikke tåle. Lad ham være,
sagde moderen. Han gør jo ingen noget. Ja, men han er for stor og for aparte. Han er ikke køn, men han er et inderligt godt gemyt. Og så svømmer han så dejligt som nogen af de andre. Ja, jeg tør at sige lidt til. Jeg tænker, at han vokser så køn. Jeg tror, han har fået nogle gode kræfter. Han slår sig nok igennem. En stakkels ælling, som sidst var kommet ud af ægget, og så fæl ud, blev bidt og puffet og gjort nar af, og det både af ænderne og hønsene. Den stakkels ælling vidste hverken, hvor den turde stå eller gå. Den var så bedrøvet, fordi den så styg ud. Da løb og fløj han hen over hegnet, så kom den ud i den store mose, hvor vildænderne boede. Her lå den hele natten. Den var så træt og sorgfuld. Så kom der 2 vildgæs, eller rettere vildgasser, for de var 2 hanner. Det var ikke mange tider siden, de var kommet ud af ægget, og derfor var de så raske på det. Hør, kammerat, sagde de. Du er så styg, at jeg godt kan lide dig. Vil du drive med og være trækfugl? Tæt herved i en anden mose er der nogle søde, velsignede vildgæs. Alle sammen frøkener, der kunne sige rap. Du er i stand til at gøre din lykke, så styg du er. Pif, paf, lød det samme ovenover, og begge vildgasserne faldt døde ned i sivene. Der var stor jagt. Jægerne lå rundt om mosen. Ja, nogle sad oppe i trægrenene, der strakte sig langt ud over sivene. Den ventede flere timer endnu, før den så sig om, og så skyndte den sig afsted fra mosen. Mod aften nåede den et fattigt lille bondehus. Her boede en gammel kone med sin kat og sin høne. Og katten, som hun kaldte Sønnike, kunne skyde ryg og spinde. Han gnistrede sågar, men så måtte man stryge ham mod hårene. Hønen havde ganske små lave ben, og derfor kaldtes den Kykkelig Lavben. Den lagde godt æg, og konen holdt af den, som af sit eget barn. Katten var herre i huset, og hønen var madame, og alle tider sagde de, vi og verden. Kan du lægge æg? Spurgte hun. Nej. Ja, vil du så holde din mund? Og katten sagde, kan du skyde ryg, spinde og gnistre? Nej. Ja, så skal du ikke have mening, når fornuftige folk taler. Og ællingen sad i krogen og var i dårligt humør. Jeg tror, jeg vil gå ud i den hvide verden, sagde ællingen. Ja, gør du det, sagde hønen. Og så gik ællingen. Men af alle dyr var den overset for sin grimhed. Nu faldt efteråret på. Bladene i skoven blev gule og brune. En aften, solen gik så velsignet ned, kom der en hel flok dejlige store fugle ud af buskene. Ællingen havde aldrig set nogen så smukke. De var ganske skinnende hvide, med lange, smidige halse. Det var svaner. De udstødte en ganske forunderlig lyd. Den vidste ikke, hvad fuglene hed, ikke hvor de fløj hen, men dog holdt den af dem, som den aldrig havde holdt af nogen. Vinteren blev så kold, ællingen måtte svømme om i vandet, for at holde det fra at fryse rent til. Til sidst blev den mat, lå ganske stille og frøs så fast i isen. Tidligt om morgenen kom en bondemand. Han så den, gik ud og slog med sin træsko isen i stykker. Han bar den så hjem til sin kone. Der blev den livet op, men ællingen troede, at de ville gøre den fortræd, og for i forskrækkelse lige op i mælkefadet, så at mælken skvulpede ud i stuen. Konen skreg og slog hænderne i vejret. Godt var det, at døren stod åben. Ud for den mellem buskene i den nyfaldne sne. Der lå den, ligesom i dvale. Da solen igen begyndte at skinne varmt. Lærkerne sang. Det var dejligt forår. Der løftede den på en gang sine vinger. De bruste stærkere end før. Og de bar den kraftigt afsted. Og før den ret vidste det, var den i en stor have, og lige foran, ud af tykningen, kom 3 dejlige hvide svaner. De bruste med fjerne og flød så let på vandet. Jeg vil flyve hen til dem, de kongelige fugle. Og de vil hugge mig ihjel, fordi jeg, der er så styg, tør nærme mig dem. Den fløj ud i vandet, svømmede hen imod de prægtige svaner
Disse så den, og skød med brusende fjer hen imod dem. Dræb mig kun, sagde det stakkels dyr, og bøjede sit hoved ned mod vandfladen og ventede døden. Men hvad så den i det klare vand? Den så under sig sit eget billede. Men den var ikke længere en kluntet sortgrå fugl, styg og fæl. Den var selv en svane. Og de store svaner svømmede rundt omkring den og strøg den med næbet. I haven kom der nogle små børn. De kastede brød og korn ud i vandet. Og den mindste råbte, der er kommet en ny. Og de andre børn jublede med, ja, der er kommet en ny. Og de klappede i hænderne og dansede rundt, løb efter fader og moder. Og alle sagde de, den nye er den smukkeste, så ung og så dejlig. Og de gamle svaner nejede for den. Der følte den sig ganske undselig og stak hovedet om bag vingerne. Den vidste ikke selv hvad. Den var alt for lykkelig, men slet ikke stolt, til et godt hjerte bliver aldrig stolt. Den tænkte på, hvor den havde været forfulgt og forhånet, og hørte nu alle sige, at den var den dejligste af alle dejlige fugle, og sirenerne bøjede sig med grenene lige ned i vandet til den, og solen skinnede så varmt og så godt. Der bruste dens fjer, den slanke hals hævede sig, og af hjertet jublede den. Så megen lykke drømte jeg ikke om, da jeg var den grimme ælling. Det gør ikke noget at være født i en anegård, når blot man kun har ligget i et svaneæg.